Hej, i dag skal vi være i retten, hvor vi skal lave lidt sjov med det. Ses du? Ja, kan du lægge det, mand? Så kan jeg ja, i dag skal vi tale om lidt, fordi du har kørt alt for stærkt og dræbt mange mennesker. Ja. Jeg kan se, at du har slået dig i din mund, fordi du bløder totalt lige der. Hvorfor var det overhovedet, du gør så stærkt, Mark? Fordi jeg skulle nå en aftale. Og hvad var den aftale? Det kan jeg ikke huske. Jeg har ikke noget der. Nej, jeg har ikke lavet den endnu. For satan. Ja. Jeg gav dig til at sige til dit forsvar. Ja. Så er vi færdige med den aftale. Morgen. Au. Au, fadme med.